Hold. Hello. Hi. Hvad sagde den? Det er sgu da... Det er da dig, Angora, der. Hold kæft, man, I er så sjov. Prøv lige at sige noget, ligesom ham der Bobby der. Det gør jeg ikke rigtigt. Prøv nu at sige noget. Jeg hedder Bobby Olsen. Ja, jeg er Bobby Olsen, ja. Prøv lige at sige igen lidt højere, jeg kunne næsten ikke høre. Jeg tænker, har jeg kørt for stærkt, eller er det... For stærkt? Altså, jeg tænker mere... Hvem har sagt noget om at køre for stærkt? Nej, jamen det har jeg ikke, men... Har du drukket? Nej. Hvad er det for nogle kørehandsker? Ryser du? Det er... Og ræb og gaffetape. Du har velurustet her, hva'? Jeg bor oppe i skoven. Så... Du flytter ud i skoven? Ja. Jamen så har du vel også alle mulige farlige instrumenter her bag i bilen. Sådan er det her. Den der... Den er også bare til det der brænde, som jeg... Til brænde? Ja. Eller til at slå mand ihjel med, hvis man har lyst til det. Har du noget om bag, der ikke tåler at se dagens lys? Nej, ikke. Det er du sikker på? Det har jeg i hvert fald ikke. Jeg kunne godt tænke mig lige at kigge. Ja. Hvad sagen, Knudsen? Jeg synes nok, der lugter noget spritte. Ja, det er godt med dig, min ven. For helvede, Bobby. Du skulle da bare lige have sagt det, du lige skulle køre Knudsen hjem. Så har jeg da ikke holdt dig hen med alt det snak her. Og husk, ingen har covid, selvom hunden piver. Kom godt derud af. For satan, Bobby.